familien Fiel. Hvordan kommer de så ind i billedet? Nu er det jo fjerde og femte generation af den familie, der har kronen. Og måden de kommer ind på, at årsagen det er faktisk, at der her i Hvidsten er gårdbrand. Dengang lå gårdene jo tæt samlet ind i landsbyerne, de lå der ved stråtag med stråtag, så går der ild i en af gårdene. Ilden springer, fire gårde nedbrænder, og som hjælp til at få dem bygget op igen, der kommer der blandt andet en frisk god tømrersvend, der hedder Peter Fiel. Peter, han er så frisk, så han kan både holde ud til at være tømrersvend om dagen og gå på pigeshow om aftenen, og det gør han. Og netop med sådan et band her på kronen, der møder han simpelthen Danmarks dejligste pige. Hun er vidunderlig smuk, hun er klog, hun er øm og kærlig, og så har hun omegnens rigeste far. Der var det ved, at den her rige far, at han ejer Kirke Mosegård oppe i den anden ende af byen, en af de større gårde har på egnen. Han siger, nej, ikke tale om min datter, og så er det fattig tømmersvend. Nej, der sætter jeg grænsen. Jeg har andre planer. Men nu ved vi jo godt, ægte kærlighed, det er jo sådan, der slår i stykker. Så de unge mennesker, de bliver jo ved med at komme sammen. Og en skønne dag, der sidder de herude ved en gravhøj lige syd for Blikkerskoven og begræder deres ulykkelige kærlighed. Opdager jeg slet ikke, at inden for skoven der kommer en vandringsmand. Han fører deres jæger, bøssen over nakken. Han er på vej hjem af. Men han kan jo godt høre, at der lyder stemmer derovre fra gravhøjen af, og det mener han jo ikke lige, der har løbt de sidste 3-4.000 år. Så nu bliver han jo altså lidt nysgerrig. Han skal lige over og med på en lytter. Det er ikke så pænt, men han sætter sig på den modsatte side af højen og hører deres historier. Og da han har hørt den, så gør han det eneste rigtige. Over på den anden side og giver sig at kende og siger, kære venner, jeg har hørt jeres historie. Jeg tror også godt, jeg kan hjælpe jer. Jeg er nemlig ikke bare vandringsmand og jæger. Jeg er også præst. Og jeg hedder Sten Stensen Blikker. Blikker var jo præst herinde i Spentrup de sidste 22 år, han levede, fra 1825 til 47, og det her det foregår netop i 47. En af Blikkers sidste gode gerninger, han tilbyder de unge mennesker sin hjælp, kom op en søndag formiddag efter højmessen, så skal jeg sørge for, at I bliver lovformeligt gift inde på mit studereværelse. Og de siger ja tak. 14 dage efter kommer de i deres fineste tøj og Blikker via dem. Men så har vi jo ligesom lige et lille pengeparti. Pigens rige far, hvad nu med ham? Jo, han har nok anet uråd om, at der var et eller andet i gære, men alligevel, søndag middag, han skal have sin traditionelle søndags middagslurene inde på sofaen, falder også godt nok i søvn. Men det bliver det rene marmor. Han drømmer, hans datter har giftet sig. Måske kan han nå at redde den. Fuld fjerspring ind til Spentrup de 3 kilometer, og i den løber tværs ind over præstegården, der råber han, af for byer. Der træder Blikker ud på hovedtrappen med de 2 nygifte og siger, nu kan du godt falde ned. Nu er de 2 unge lovformelig gift, og det kan du ikke lave om på. Så får vi sådan en række brasseriobrud i hurtig rækkefølge efter hinanden, men han skal jo også lige trække vejret ind imellem. Og med en af de her vejrtrækninger, der kommer han alligevel så meget til fornuft, at kærligheden også bøjer ham. Og det ender med, at han inviterer til hurtigt etableret bryllupsmiddag derhjemme på gården til aften. Og det bliver for øvrigt også et lykkeligt ægteskab. De får en søn, der får navnet Niels, og Niels vil gerne være kromand. Mor og far har pengene, og Niels han tager uddannelsen. Og så venter vi jo bare lige på, at der skal blive sat en kro til salg. Det gør Hvidsten Kro i 1884. Og så rykker Niels og Nicoline ind her på kroen som det første kropar med efternavnet Fiel. Og den Niels, det er vores nuværende kromands tipoldefar.